Okay. Hakanina na solo. Besides surviving goal, okay? Ichini na solo. Kuna solo. Buel. What Minecraft. Ja, dus schrijf jij nu. Ja, ik vind het bij survival soms niet wat dit betekent. Wat kan er niet? Nicky! Ligner det, jeg piller busser, mand? Ej. Lol. Kuna solo he. Hananina nanina shenuna nodone. Hananina nana. Han vil ikke være famous. Han kan godt forstå. Det er ikke sjovt at være famous. Fuck, hvor er du klam, Nicky, hold op. Det er små børn, der ser med. Og voksne, tror jeg. Eller lidt. Og lidt store børn. Min storesøster, hun ser det nogle gange også. Magnus? Hvor mange år? Magnus? Hvor mange år er hun? Hvor mange år er din storesøster? Hun er 13. Vent lige. Nicky, bare bliv ved med at sige et eller andet, okay? Hallo. Noget sjovt! Bare bliv ved med at synge. Og det kilder lidt lidt, mand. Hallo! Så er jeg tilbage. Jeg skulle bare lige kigge efter nogen. Men han var taget hjem. Ikke hugge det. Higinachi solo he. Kuna solo he. Du behøver jo faktisk ikke nogen. Du kan jo bare spawne nogen ting.
Hey, du har jo ikke liket mine videoer. Nej, hvorfor skal jeg? Jo, en af dem. Like alle sammen. Nej, det magter jeg ikke. Du vil bare være famous, din lille lort. Den har jeg lært. Farvel YouTube. Jeg vil sige tak for denne gang. Jeg håber I ses der. Vi ses. Hjem nu. Min mor hun kommer hjem nu. Men altså, jeg blev lige nødt til at stoppe optagelsen, og nu jeg er begyndt at ny på en ny optagelse. Dag YouTube. Nej, det var ikke min mor. Jeg tror snart hun kommer. Men hej YouTube. Jeg har linket til Olivers kanal, og han er med igen. Han kommer nok til at være med i en del afsnit. Hvad hedder din kanal? Den hedder... Fuck, det kan jeg ikke huske. Jo, den hedder Mikkel Vlogs. Mikkel Vlogs. Mikkel mellemrum Vlogs. Men du skal ikke gå ind på den lige nu. Så kommer min startvideo bare med i den her video. Det er mig igen. Jeg har ikke nogen video med dig. Fucking mamma. Hvad hedder din kanal? Det vil jeg ikke sige, når vi filmer. Hvorfor ikke? Du kommer måske også til at være med på kanalen. Kun måske, hvis du er heldig. Yes. He's just like amazing. He's so amazing. Hedder du Mikkel Gamer 217? No, fuck. Why not? I don't know. Og så går jeg bare ind og... Nå, men... Bare lige en random chiller video. Chiller med Oliver over Skype. Hatata! Awesome. Josh! Gå ind og subscribe på Jepper. Ej. Det er det meget. Prøv at høre her. Kan du høre det her? Buddha ba. Ja. Buddha ba. Sluk det lige. Vi kan høre det bag. Kan du høre det? Sluk det lige, mens vi filmer. YouTube. Det her, det var bare sådan en lille chiller video. Hurtigt. Så, goodbye everyone. Halløjs YouTube. Jeg bliver nødt til at lave en ny kanal. Fordi allerede efter 7 videoer, så troede den, jeg var en robot. Fordi jeg prøvede at logge ind så mange gange. Den var ikke lade mig komme med. Så min nye kanal er i gang. Og der skal nok komme en hel masse videoer. Og jeg har min fætter med i dag. Hello! Ja, der var han. Hello!
Og min anden fætter, Det er hun Max. var også hos ham. Det er det, men det er ikke Max. Ja, men nu vil jeg give jer lidt info om min kanal. Jeg kan ikke nå, altså, måske på et tidspunkt, hvis jeg lærer at få det ægte Minecraft, så vil jeg måske filme noget af det. Men, og min fætter, han har også en kanal. Har du ikke, Oliver? Ja. Har du ikke? Jo. Tata. Ja. Yes. Og jeg kan godt lide, jeg linker lige til hans kanal nede i beskrivelsen. Eller jeg skriver i hvert fald navnet på hans kanal, så. Og han har lavet og han har lavet en del videoer sammen med mig. Faktisk. Oh yeah. For god det. What's up? Så den er også fin. Ja. Yes. Men det var bare lige lidt info om min kanal. Håber I har det godt derude indtil næste gang. Halløj.